Så nu ligger det faktisk sådan, at i 1972, der var jeg praktikant her på Danmarks Radio. Og ja, jeg ved, det lyder mærkeligt, men det var jeg. Og der var jeg ude og spørge folk om præcis det samme op til EF-afstemningen. Ja, undskyld, jeg forstyrrer dem midt i middagspausen. De er måske på vej hen og få en pølse med brød. Nej, jeg har lige spist en krebinet hos min nabo, så jeg tror, jeg nøjes med en krasse. Ja, jeg ville have spurgt dem, hvad de stemmer til EF-afstemningen her på fredag. Ja, det var jo nok blive et ja. Jeg tror, vi er lidt for bange for det fremmede her i Dannevang. Det er jo ikke sådan, at vores hotdogs pludselig bliver franske heller. Nej, det tror jeg næppe med. Men tak skal de have. Ja. Og held og lykke. Ja. Undskyld, må jeg spørge dem, hvad stemmer de ved folkeafstemningen her på fredag? Jamen altså, jeg tror da, jeg stemmer ja til kærligheden. Kærlighed og millionbøf, det kan vi alle bruge. Ja, men hvad stemmer de til EF? Jamen, så tror jeg bestemt, det må blive ja til EF. Hvem ved, måske engang kan vi få en fælles mønt og en fælles hær. Ja, hvad man dog ikke kan forestille sig, at man lader tankerne flyve. Ja, nu er de virkelig på fjollet, en fælles mønt og fælles hær. Men held og lykke med det, hej. Ja, tak skal de have. Farvel. Så er de måske også en af dem, der stemmer nej her til EF-valget på fredag. Om jeg stemmer nej? Nej, det skal jeg sige. Jeg stemmer sandelig ja, for når vores dygtige, unge statsminister Jens Otto Krag og en søde frue Helle Virkner siger det. Hvad skulle der så være galt i det? Nej, det er måske, fordi man tror, der kommer fremmede politimænd, eller hvad ved jeg, der kommer rendende. Vi har blandt andet brug for nogle andre, der kommer og holder rent her. Det kan jeg godt sige dem og dem. Ja. Tak skal I have. Undskyld, jeg kunne vel ikke få dem til at skrue lidt ned for musikken? Hvad? Ja, de kunne vel ikke skrue lidt ned for deres automonoradio? Jo, sandt. Er de på besøg fra de varme lande? Nej, jeg bor her simpelthen. Nå, ja, jeg ville ellers have spurgt, hvad de stemmer her på fredag, men de har vel næppe dansk statsborgerskab? Jo, jeg stemmer ja. Jeg har store tilhængere af arbejdskraftens fri bevægelighed. Ja, det kan jeg næsten forestille mig. Hvad laver de her i Danmark? Jo, i øjeblikket er jeg arbejdsledig, men jeg regner med at starte en shawarma-forretning. Ja, hvad for en guldfisk er det her? Jo, det er en slags roterende lammekølefrikadelle. Ej, så vil jeg meget hellere have mig en håndmad. Men held og lykke, de forvælder. Jeg håber, at de kan komme til fornuft at snakke med hinanden. Tak skal I have. Men jeg har sådan en eller anden fornemmelse af, at det er déjà vu, det her. Jeg ved ikke sgu ikke rigtig, hvorfor. Undskyld, jeg lige bremser dem. Er de på vej i det kongelige kapel med den her? Nej, jeg skal til Skandinavisk Svingkoncert med Leo Mathisen. Nå, ja, i nationalskaler. Nej, der kan jeg ikke komme ind, fordi vores trompetister er nede. Ja, det jeg ville spørge dem om, det var, tror de ikke, at der vil opstå tumult i den nære orient, hvis jøderne får deres egen stat? Tumult med hvem dog? Jamen palæstinenserne. Palæstinenserne er ikke dem med disse duer på hovedet. Jo, det er rigtigt. Ja. Tror de ikke, at de vil stå sammen mod jøderne, hvis nu de bliver drevet ud af Palæstina? Nej, de er så lidt flinke mennesker. Men man tør jo ikke se jøde i vore dage, uden at få en på hattepullen. Nej, det er også rigtigt. Men tak skal de have, de selv tak. Og god svingkoncert. Ikke. Ja. Det var ellers nogle brede fælge, de der har på deres automobil, hvad? Jamen tak skal de have, Ja, er de krigsfange fra Transjordanien? Nej, jeg skal indvandret hertil. Så må de være vældig træt i konvolutterne, hva'? Jo, så sandt. Mener de, at jøderne skal have deres eget land i Palæstina? De skal da være velkommen, så længe de går ind på Vestbredden eller Gaza jo. Det vil skabe en vældig udfred. Ja, det er vildt. Men det gør de jo heller ikke, de rare mennesker. Nej, det kan man ikke forestille sig. Det eneste, man kunne forestille sig så, det var måske, at der blev en lille krig på 6 dage eller noget. En krig på 6 dage? Ja. Det ville være rart. Ja. Undskyld, jeg forstyrrer dem. Er det en Bang & Olufsen, de har der? Nej, ved de hvad? Jeg tror, de har været på nervesanatorium. Jeg kunne da aldrig finde på at handle et radioapparat hos en jysk bundeknold. Nej. Må jeg spørge dem, tror de palæstinenserne bliver oprevet, hvis man giver jøderne med den deres land? Ja, det er da ganske klart. Man kan jo ikke fordrive et helt folkeferie, vel? Nej, nu er det jo araber. Ja, det er nogle tyske dårter, men hvad skulle de ellers lave? Altså, det er jo ikke sådan, at de lige pludselig kommer her til landet, vel, og begynder at lave falafel, vel? Det er helt mærkeligt. Men hvad siger de så til, at man måske deler Palæstina mellem de to folk? Nej, ved de hvad? Det må de virkelig holde op, ikke sandt? Og hvad med Jerusalem? Skulle man så have en mur midt i det hele? Man kunne heller ikke forestille sig Berlin med en mur, vel? Nej. Det er da trods alt civiliseret med. Ja, det er da rigtigt. Ja. Undskyld, må jeg forstyrre dem et kort øjeblik? Ja, jeg er jo ellers på vej hen for at handle lidt skært oksekød og lidt hugget melis. Jeg skal gøre det ganske kort. Følger de med i, hvad der foregår i den nære orient? I den nære orient? Ja, det kan de tro. Nej, jeg mener de, at jøderne skal have deres egen stat i Palæstina? Ja, det gør jeg så sandelig. De har været udsat for så meget gas i de seneste år. Ja, det er også rigtigt, ja. Hvad så med palæstinenserne?
Jamen kan de ikke blot være statsløse? Der er jo ikke plads til, at vi alle sammen har et land. Jo. Det ender ved, at de grønlandske fanger også vil have deres eget hjemmestyre. Hvor fjolle jeg! Ja, når palæstinenserne først har vendt sig til, at de ikke har noget land, så er de sikkert lykkelige over, at jøderne står tilbage med alt besværet med at opkræve skatterne og få noget til at gro i sandet. Ja, det kan ja. De da så ret i. Ja, ja, tak skal de have, de har. Hey Jan. Hvornår begyndte du? Jan. Det kan jeg ikke huske, du. Men jeg holdt op, inden jeg var 30. Jan, det, her, det har du altså lavet før. Hvad? Du har lavet det her før. Har jeg lavet det her interview før? Ja, tilbage i 61, da du var i praktik. Det er, så må vi sgu da hellere se det. Ja, undskyld. Hvor skal de hen i den høje fart? I den høje fart? Jeg skal rock og roll koncert i KB-hallen. Nå, hvorfor cykler de så ikke, så de får lidt motion? Nej, cykler ved de nu bare. Nu må jeg bedre min himmelblå. Ja, det jeg ville spørge dem om, det er, ryger de cigaretter? Jo, tak så byder, Ja, altså, jeg mener, ryger de der nye cigaretter med filter? Med filter? Sig mig, Alina, jeg er en homofil. Nej, det gør de selvfølgelig heller ikke. Ja, så må de have mig undskyldt. Jamen, de også. Ha' en fornøjelig dag. Ja, og i lige måde. Undskyld, jeg forstyrrer. Er det en vogn, de har med fra de varme lande? Nej, den er handlet her, skam. Nå, jeg ser, de ryger cigaretter uden filter. Ja, det andet er noget pjank, jo. Ja, det er det jo egentlig. Hvornår begyndte de at ryge? Jeg kom sent i gang. Jeg fik først en pipe af min mor, da jeg blev konfirmeret. Men ind imellem, der røg jeg da nogle af hendes cirutter. Så det er jo mægtigt, jo. Ja, det er det. Ryger deres mor stadig? Nej, hun er død. Nå, på grund af rygning? Nej, på grund af cancer i lungerne. Ja. Jamen, fortsat god rygeløs. Jo, tak til de her. Ja, farvel de. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Ja, hvis det går lidt kvik, jeg er på vej ned for at handle et sigtebrød. Ja, jeg vil spørge dem, om ikke de er bange for at blive afhængige af alle cigaretterne der. Afhængige af det vil da være dejligt. Det er sådan en hyggelig adspredelse at ryge en cigaret. Ja, men er de ikke bange for at genere deres medmennesker med al røgen? Nej, der skal man så lukke også ryger ind i et rum for os selv. Altså, jeg ved ikke, hvad det er, der sker. Det ender vel også med, at det bliver hastighedsbegrænsninger på de danske veje. Ja, det vil være fjollet. Ja, ikke sandt. Ja. Dyrker de nogen form for motion? Nej, jeg er ateist. Nej, altså, jeg mener, spiller de nogen sport? Nej, men jeg jogger da i spinaten indimellem, så får man jo depression den vej, ikke sandt? Ja. Apropos spinat, altså, får de deres vitaminer? Vitaminer, visse vasse. Lidt brun sovs og lidt kiksekage, så har man noget at stå imod med. Ja. Det er også rigtigt. Ja. Tak skal de have, og god vind de. Jo, tak skal de have. Undskyld, jeg har sikkert en fin lampet, de der har, hvad? Ja, tak skal de ellers have. Jeg har også lige været nede og købt nede i boligmagasinet. Ja. Har de aldrig overvejet at holde op med at ryge de der cigaretter? Nej, hvorfor skulle jeg dog det? Jamen, har de aldrig haft gener af det? Nej, ved de hvad, altså. Jeg vil sige, efter jeg begyndte at ryge de nye cigaretter fra tobakskompaniet, dem med filter, ja, så har jeg næsten ikke haft nogen gener. Førhen har jeg dog hostet en hel del blod op, ikke sandt? Men nu er der næsten ikke noget tilbage. Det var da godt, ja. Ja, for der er jo de, der mener, at det er sundhedsskadeligt at ryge. Ja, men det er jo også helt fjollet, ikke sandt? Jo, det er. Kunne de forestille mig, at man begyndte at advare mod tobakken? Nej, ved du hvad, nu bliver det virkelig for fjollet. Så ville de måske foreslå mig, at man skulle sætte advarslerne direkte på cigaretpakkerne. Nej, det er selvfølgelig også nej, fjollet. Nej, rygning er fuldstændig uskærlig. Se blot vores yndige prinsesse Margrethe, hun er et glimrende eksempel, ikke sandt? Ja, det er også rigtigt. Men held og lykke, de har god vind. Undskyld, men jeg lige kommer de fra statsradiofonien? Ja, for der er ikke andre, men god vind de. Nå ja. Altså, Britney Spears' navle har altså virkelig fået moden til at udvikle sig på en måde, som man slet ikke kunne forudse for bare 40 eller 50 år siden. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Oh ja, jeg står lige bare og venter på en bekendt, der lige har stedet skibet fra Amerika. Er han faret vild? Oh nej, jeg skal bare finde ham, inden det bliver mørkt. Jeg skal sige dem. Han er nemlig neo. Må jeg spørge dem om, synes de, den nye mode er for udfordrende? Ja, det er da aldeles pragtfuldt, er det ikke? Jo, men hvis nu er de unge damer går rundt i tætsiddende bluser, kunne det så ikke give anledning til smudsig tankegang? Oh, jo, det er da også ganske rart, er det ikke? Jo, men hvad nu, hvis de unge damer ikke er gamle nok til den der slags med mandfolk? Ja, men så vil deres forældre ikke tillade dem at gå klæde sig med en lille tæve, vil de? Nej. Nej, det kan de selvfølgelig have ret i. Tak skal de have, de. Clive, herover, Clive. Kom nu her, lille pragtfulde sorte mandfolk. Ja, tak. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Ja, de er allerede godt i gang. Ja, det kan man sige, ja. Synes de, at de unge piger, de går for udfordrende klædt i vore dage? Ja, i og for sig. Altså, det er jo ikke fordi, jeg er bange for, at de skal komme galt af sted. Der er jo ingen, der har taget skade af en enkelt abort eller træ. Altså, man skal jo blot huske at spritte strikkepinden først, ikke sandt? Altså. Det er nu mere det, at de render rundt i bukser til alskens hul om her, ikke også? Jeg mener, at de burde jo være hjemme i køkkenet, hvor kvindens plads nu engang er. Ja. Ja, det kan de have så ret. Ja. Jamen tak skal de have det. Undskyld, fisker, har de børn? Ja, så mænd da, ja. Og måske en datter oven i købet? Ja, og frække lømner dertil.
Må jeg spørge dem, lad de deres datter gå klædt i den nyeste mode? Nej, det der ved den røde grød, jeg ikke gør. Skal hun så rende rundt som en anden tøjte eller en skøge, som tykke mænd kan tømme sig i? Nej, de har jo så mange udmærkede kostskoler til. Ja, Herlufs Holm og den slags, ja. Ja, jeg vil jo nok foretrække at tage til Manila og have seksuelt samkvem med små mørke drenge. Ja, de kan jo lide den slags, ikke sant? Ja, det har de så evigt ret i, ja. Jamen tak skal de have. Skal vi ikke have en fjæsing med? Tak. Det er så dejligt, når man tænker på, hvor meget modstand rockmusikken mødte i starten. Undskyld, er det til Ekstra Blad? Ja, nej, det er det National Geographic. Ja, vi sælger bare negativer, når jeg siger, det er nære. Må jeg spørge dem, lytter de til Pigtrods musik? Ja, det kan de sandelig tro, jeg gør. Det gør jeg. Jamen, er de ikke bange for, at den slags larm fordærver de unge mennesker? Nej, hvorfor dog det? Ja, fordi den virker så aggressiv. Aggressiv? Vice versa. Hvad skulle der ske? Skulle de høre deres lakplader bagfra og tro, det var satans budskaber, der kom frem og så skyede skallen og så sendte med et jagtgevær? Ved de hvad, menneske? Det er jo fri fantasi. Ja, det kan de selvfølgelig også ret i. Tak skal de have, de. Skal vi prøve med det andet ben, Sørensen? Kom. Undskyld, må jeg spørge, lytter de til Pigtråd? Nej, jeg har aldrig været på landet. Nej, jeg mener, lytter de til den moderne beatmusik? Nej, tror de er rebel? Jeg ved ikke, hvad vi skal med den slags her i Dannevang. Nej, men hvis nu The Beatles kom til Danmark, ville de så ikke tage ind og høre dem? Nej, det vil jeg virkelig ikke. Det er jo en forfærdelig larm, ikke? Og de unge publikum, de lyder jo som grise. Jeg tror ikke, der går mange år, så findes denne form for guitarmusik slet ikke længere. Så sandt som mennesket aldrig kommer til at gå på munden. Jamen, de unge er jo ellers meget glade for The Beatles. Ja, forstå det, hvem der kan. Det ender vel med, at man skyder en af disse unge lømler på åben gade. Ja, så galt kommer det vel næppe til at gå. Jo, det tror jeg faktisk, det gør. Og jeg håber, det bliver ham, Ringo Starr. Han virker som sådan en skidt fyr. Ja. Jamen tak skal de have, de. Ja, selv tak. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Hvis det går lidt kvikt, jeg er på vej ned for at handle noget kohlrabi og noget skinkesalat. Nå, jeg troede altså ikke, at deres laks spiste gris. Nej, men det er jo også i min underbo, jo. Ja. Ved de, hvem der blev kåret som årets rockkonge i KB-hallen her for nylig? Var det ikke en håndværker, en sort? Nej, sorte, det er de. men det er rigtigt, det er personen Otto Brandenborg. Ja, det var navnet. Et godt eksempel for ungdom. Køn og idrolig fyr. Ja, men tror de ikke, at beatmusikken vil lede de unge mennesker i fordærv? Nej, det er ikke sådan, de unge pludselig hiver plankeværket ned til kasernen på Christianshavn og begynder at ryge stoffer, vel? Nej, det kan de have ret i. Tak skal de have. Det var ellers noget af en frisk farve, de har på deres automobil der, hvad? Ja, tak skal de have. Det er næsten skam, det er sort-hvid. Ja, må jeg spørge dem, lytter de til det her pigtråd og beatmusik? Nej, hør, de vidste ikke rigtig vel for hvad, det er skam alt for gammel til. Næh, dengang jeg var ung, der dansede vi Jive og Hitterbuk, og så var vi ellers så vældig fornøjet. Ja, men tror de, at det her beatmusik bliver mere ustyrligt, end det er i dag? Nej, jeg tror, vi har set det værste. Altså, det er jo ikke sådan, at musikere lige pludselig begynder at springe rundt og lave hops og sig ud for scenen og lade sig transportere rundt af en stor mængde unge mennesker. Det er ikke sådan, at det unge publikum lige pludselig begynder at masse hinanden, så nogen kommer af dig. Nej, så ansvarsløse bliver de unge vel aldrig. Nej, det tror jeg heller ikke. Ved I hvad? Jeg må virkelig videre. Jamen, tak skal de have. Men hele den her diskussion om, hvad man kan tillade sig og ikke tillade sig på tv, det mener jeg faktisk har kørt helt tilbage fra Otto Leisners tid. Herre Garçon, jeg kommer fra Statsradiofonien. Må jeg ikke komme ind for at interviewe dem et øjeblik? Nej, min søn Paul ligger lige og sover. Og jeg kan da heller ikke udstille mit hjem for offentlighedens øje. Jamen, tror du ikke, det kunne være meget interessant for offentligheden at komme ind for at følge dem i nogle dage? Nej, nu har jeg da aldrig hørt magen. Hvis vi ikke stopper denne udvikling i tide, så ender det jo med, at et forvirret kvindemenneske lader sig indespærre sammen med 9 andre i samfulde 100 dage. Ja, og medbringende en masturbationsapparatur. Jeg lader det hele blive overvåget af fotografer ligesom deres. Det er alligevel for vanvittigt. Ja, ikke sandt. Undskyld, må jeg spørge dem om noget? Ja, det kan de tro, de må. Men tror de nogensinde, at man vil få en person med afrikansk oprindelse at se i dansk fjernsyn? En nære! Nej, det tror jeg sørme ikke. Hvad skulle denne person da også lave? Præsentere værmelding eller hvad? Det vil jo svare til, at vi i reklamebranchen begynder at benytte engelske ord og vendinger. Det ser man da heller ikke. Nej. Må jeg spørge dem, hvad synes de om det nye tv-program, Kvit eller Dobbelt? Ja, jeg synes, det er lidt meget. Man kan vinde 64.700 danske kroner blot for at slå op i et par leksika. Hvad bliver det næste? Man kan vinde 1 million kroner eller en tur ud i verdensrummet. Det er jo gærlig Mathias, mand. Ja, tusind tak skal jeg have. Klein! Kom nu hjælp, Klein! Undskyld, må jeg spørge dem. Kommer de fra Armenien?
Jo, simpelthen. Det har jeg næsten allerede gættet. Jeg tror, de nogensinde, at deres slags kommer på national TV. Nej, det tror jeg ikke. Jeg er også ganske overbevist om, at det indslag også bliver klippet ud. Vi får jo aldrig lov til... Undskyld, må jeg spørge dem om noget? Hvor tror de, at fjernsynet er på vej hen? Fjernsynet? Ja, altså, jeg tror blot, det er modelunet, således som hulehopringen og gummisværberne. Ja, jo. Jo, ja, den er fantastisk. Det er en sjov tese. Ja, den er også. Men synes de ikke, det kan være interessant at følge med i andre menneskers liv? Nej, Gud bevar mig vel. Altså, skulle jeg så sidde ved mit tv-apparat og kigge på unge piger, der går på das, alt imens de masser deres fæses ud gennem rektum? Ja, det har jeg så med min udmærkede kigger til. Ja, det kan jeg tak til, de har. Ja, altså i ugens løb, der diskuterede medierne enormt meget, hvorfor det oftest er unge mennesker, der kommer til skade i trafikken. Jeg har et bud, muligvis fordi ældre mennesker ikke kører hurtigt nok til at lave en bule i uanset hvad de rammer. Det er mit bud, men spørgsmålet er det egentlig en ny diskussion? Jeg mener, at jeg har hørt den diskussion de sidste 40-50 år. Det var ellers noget af en fin motorcykel, det ja, der har tak. Været. Den er lånt en ven, Clive. Han kan den ikke selv køre på den, nej. Nå, hvorfor ikke? Nej, han bliver stoppet politiet, hvor ulærligt. Jeg skal sige dem, han er nemlig neger. Ja. Hvad synes de, at man skal gøre ved de unge fartbøller på vores veje? Den må være. Jeg synes, man skal køre deres genitalier gennem selvbinder. Ja, det kunne man have lyst til. Men tror de ikke, at vores unge politikere vil kunne gøre noget mod de tølper? Nej, de drikker sikkert selv alkohol og fører automobil bagefter. Man skal sætte betonklods på vejene for at stoppe den slags, synes jeg. Ja, det var en god idé. Tak skal de have, de. Selv tak. Clive, kom nu hjælp, Clive. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Og jeg spørger dem, synes de, at de unge mennesker kører for stærkt i trafikken i vore dage? Ja, altså tag nu for eksempel mine naboer, Thyring. Deres søn Torkild, han er en løn uden lige. Altså, han fræser rundt i sin sævekærsbil, uden at tage hensyn til nogen som helst andre. Jamen, det er vel bare for at imponere de unge piger? Ja, men når man kører rundt med en toupé som 9-årig, så er det altså et eller andet galt, så kan de sige, hvad de vil, ikke sant? Jeg bliver lige nødt til at vanke. Jamen, tak skal de have, de. Undskyld det her. Tror de også, at der bliver problemer med fartbøller blandt deres slags? Nej, det tror jeg virkelig ikke. Skulle vi så køre rundt i de her tyske fartmaskiner, såsom BMW med påmonteret skøre? Spiller højt musik og råbe efter tilfældige lyshårede piger. Det lyder ikke særlig sandsynligt i mine ører her. Nej, jamen, tusind tak skal de have for det. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Ja, det må de skam. Ja, vi er ellers på vej ud for at handle lidt fersk svineborg og en pulse fari. Ja. Må jeg spørge dem, hvad synes de, man skal gøre ved de unge mennesker, der kører for stærkt i trafikken i vore dage? Ja, de skulle have en kindhest. Ja. Synes de så også, at politietaten skal isætte en forfølgelse af de unge mennesker i deres automobiler? Nej, de skal blot vente til deres køretøj er løbet tør for drivmiddel, og så pryle deres rygstykker med en træknippel. Ja, det har hjulpet på min kone. Ja, der har de virkelig hovedet på søjmen. Tak skal de have, de. Men det er et alvorligt problem, det her. I dagens Danmark, der forlanger man både ytringsfrihed og lever ad libitum. Men sådan har det ikke altid været. Undskyld de! Jeg ville blot advare dem om, at jeg tror, deres medcyklist er bortkommet! Nej, han er blot løbet i forvejen! Nå, han er måske motionist! Nej, han er så været neger! Må jeg spørge dem om, tror de nogensinde, at videnskaben når så langt, der er, man bruger kroppen som en slags reservedelslager? Ja, det er en aldeles pragtfuld idé! Så kunne han gå omkring med en anden persons indvolde, og slet ikke selv få mavepinen. Nej, jeg mener nu mere. Tror de, man kunne finde på at donere et organ fra en krop over i en anden persons krop? Nej, det lyder frygtelig risikabelt. Så kunne han få denne Simon Spises lever og gå rundt resten af sine dage, beruset som en hane. Ja, nej, mennesker, alvorligt talt, så det svarer til, at Danmark vinder Eurovisionens store musikkonkurrence, eller Europamesterskaberne i fodbold. Det sker jo heller ikke. Nej, det sker nu af med det. Ja, tak skal du have. Kom nu her, Clive. Vi skal videre. Undskyld, må jeg spørge dem, tror de nogensinde, at deres slags kunne finde på at blive organdonorer? Nej, det tror jeg ikke. I vil kun interessere i vores kønsdele. Ja, I danske kan jo ikke afle børn nok til at forsørge jeres gamle, jo. Jeg tror de så nogensinde, at de ville kunne finde på at modtage et organ fra en dansker? Nej, se nu familien Kærsgaard derovre. Deres lille datter Pia har ved en fejl fået indopereret i venstre hjernehalvdel for en gris. Og det vil jeg ikke ture. Det kan jeg så godt forstå. Tak skal de have, de.
Undskyld, må jeg spørge dem, har de et minut? Ja, jeg har forhåbentlig der lidt mere. Må jeg spørge dem, kunne de forestille dem at få indopereret noget fra en gris? Fra en gris? Hvad skulle det dog være? Sylten? Nej, altså, jeg tror de, at man kunne finde på at erstatte det menneskelige hjerte med hjertet fra en gris? Nej, ved du hvad, nu må jeg virkelig bede om min himmelblå. Skulle man så gå rundt og sige, jeg kunne der, jeg hedder... Ui, ui! Så ikke en fest, de holder... Ui, vores hoved. Nej, det kan jeg ikke forestille mig. Men tak skal de have, de... Ui! Undskyld, må jeg stille dem et spørgsmål? Ja, så gammer de da det. Jeg er lige stedet rutebilen fra Herning. Det var da heldigt. Ja. Men lad mig spørge dem om, ville de afgive deres hjerte, hvis de en dag blev erklæret hjernedød? Hjernedød? Så står der par til spørgsmål. Nå, never mind. Jamen lad mig så spørge dem om, hvad nu hvis de selv stod en dag og fik brug for et nyt hjerte? Ja, lige der. Lige der, hvor hjertet slår. Ja, det var da en glimrende idé. Tak skal I have for det. Undskyld, må jeg spørge dem om noget? Næ, ja, hvis det går lidt kvikt, jeg er på vej hen for at handle bismarksklumper til mine nevøer. Nå, det var dejligt. Må jeg spørge, hvis det var muligt, ville de så give et organ til en værdig trængende? Mit organ? Ja, det skulle da så være til en julefrokost, ikke sandt? Ja. Ja, men tror de ikke, at det er betænkeligt, hvis mennesker begynder at lege Gud? Nej. Tag nu blot Dr. Mengele. Han havde så mange friske idéer. Ja, dem kunne vi sikkert få brug for en dag. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men hvad nu, hvis folk ikke er villige til at afgive deres indvolde? Jamen, så kan man jo blot importere organer fra Asien og Sydamerika. Ja, de mennesker er jo alligevel ikke noget værd. Nej, det er de. Jeg tror, det her det er nytteløst. Man skal gribe an på en helt anden måde. Men jeg tror til gengæld også, at denne her diskussion er elgammel. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Åh ja, jeg står alligevel bare og venter på en bekendt. Han kan ikke finde vej her i sneen. Nå, han er måske ikke vant til fyret. Nej, jeg skal sige dem. Han er nemlig nære. Må jeg spørge dem, hvad synes de om ligeløn? Ligeløn? Nej, nu har jeg aldrig. Ikke så snart kvinden får stemmeret, så er de også løn. Hvad bliver det næste? Skal du også have en kvindelig nationalbankdirektrice? Nej, det er jo gerne en Mathias menneske. Jamen, synes de ikke, det er meget godt, at kvinder bliver udarbejdende? Udarbejdende? Nej, vi har til eksempel haft en gevaldig palaver på min arbejdsplads, blot fordi en direktør tilsvang sig samleje med en 15-årig picoline op af et stentileringsapparat. Hvad er det for hysteri, menneske? Jeg finder noget pjat. Jeg finder ret på en mand, der har. Jeg tænker, de har ret i. Tusind tak skal Clive, kom nu her, Clive. Clive, hvordan kunne du se dig her i sneen, Clive? Undskyld, må jeg spørge dem, tror de nogensinde, at kvinder af deres slags vil kunne opnå ligeløn? Ligeløn? Nej dog, de kan jo så dårligt nok for at arbejde i den lokale brugsforening. Sådan en er jo tildækket med slør fra top til tå. Ja, det er de ret i. Og sådan en kan en dansker jo ikke handle et sigtebrød, så tak skal de have dit. Undskyld, må jeg spørge dem, synes de, at kvinder skal have lige løn for lige at arbejde? Ja, altså ved I hvad, hvis kvinden selv kan finde ud af aftalen med sin arbejdsgiver, så er den fjong med mig. Jo, men tror de ikke, at der er mange... Var det ikke en rødkæld? Nej, det var foden af en svane, tror jeg. Nå. Ja, men tror de ikke, at der er mange kvinder, som ikke vil være i stand til at føre den slags forhandlinger? Nej, altså jeg tror blot, det er et spørgsmål om, at kvindens ansættelsessamtalen åbner munden på den rigtige måde, hvis de forstår. Men det gælder de jo så udmærket for deres egen branche, ikke sandt? Helt ærligt, Bertramsen, hørte de, hvad manden han ansøgede? Sådan en tølper. Undskyld, min gode mand, må jeg spørge den? Synes de, at kvinder skal have det samme i løn som mænd? Nej, har de gæst på altanen? En kvinde er jo ikke i stand til at udføre et stykke arbejde som en mand. Kvindens plads er i hjemmet. Ja, man har jo heller ikke set en mand vaske op, vel? Fingrene ned i vandet. Men de kvinder, som udfører det samme arbejde som mænd, skulle de ikke også have det samme i løn som mænd? Nej, nu må de da stoppe, menneske. Gud og hver mand ved jo, at der kommer et tidspunkt på måneden, hvor kvindemenneske bliver aldeles utilregnelig. Ja, de ved, når der løber rød materie ud af livet på den. Så er det jo soleklart, at de kan honoreres ligesom en mand. Nej, det kan de have evig ret. Ja, tusind tak skal de have det. Tak, ja. I ugens løb debat om, hvad man kan tillade sig at fylde i mad. Og når jeg siger igen, så mener jeg igen, for jeg er overbevist om, at jeg har set den debat et eller andet sted før. Undskyld, er det deres, Bornholmer? Åh, nej, jeg lå det bekendt, der ikke selv kan klokken. Nå. Jeg skal sige dem, han er nemlig nære. Må jeg spørge dem, hvad synes de om, at man skal til at lovgive om, at der må tilsættes vores charcuterivarer? Jeg synes, det er det rene pjank. Det er der med, at en der nede i kul- og stålunionen skal bestemme mad, vores agurker må krumme. Men synes de alligevel ikke, at det er i orden, at man giver en reprimande til dem, der snyder med fedtindholdet i vores kødpålæg? Kødpålæg? Nej, nu må jeg sige dem. Hjemme hos os har vi altid haft et princip.
Hvis vi ikke kan mære sådan noget vidtød pølsen ved at klemme på den, så er den ikke fed nok. Ja, det kan de have ret i, og tak skal de have de. Selv tak. Hvor er du, Clive? Clive, kom nu. Undskyld, må jeg spørge dem. Hvad synes folk af deres slags om de danske madvarer? Fej, eller sagt, I smager jo ikke jeres mad til med krydderi. Kulder, hvad for en fisk? Jo, chili, kom en paprika, så fra mødes. Det lyder som noget, at danske skuespillere kunne finde på at kalde deres børn. Men hvornår tror de så, den dag kommer, at vi danskere måske køber madvarer af folk af deres slags? Nej, det vil ikke ske. Vi kunne ikke bringe maden frem, jo. Vi har jo ikke lært at cykle. Det kan de altså evigt ret i. Tak skal de have de. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Ja, jeg står alligevel blot og venter på, at jeg skal til badminton med Allan Cops. Nå, ja. Jeg er ikke, at jeg skal spille mod ham. Nej. Men jeg håber, jeg kommer til at spytte på hans automobil. Ja. Må jeg spørge dem, mener de, at der skal stå på vores madvarer, hvad de indeholder? Nej, en røget pølse er vel en røget pølse. De vil jo heller ikke fortælle mig, at en hamburger pludselig kommer til at indeholde mere vand end Elga Olgas ankler. Nej. Jamen, synes de så ikke også, at det er i orden, at man giver nogle ordentlige gok til de brødne kar i landbruget? Nej, har de røget marihuana? Man skulle da tro, at vi som minister for maden havde fået en hysterisk kælling med knude i nakken. Ja. Den dag kommer vist aldrig, tror jeg. Men tak skal de have det. Undskyld, jeg forstyrrer. Interesserer de dem for fødevarer? Ja, i den grad. Vi spiser nemlig selv, skal jeg sige dem. Må jeg spørge dem, tror de nogensinde, at man kunne finde på at sminke en gris? Ja, det kunne man vel godt. Jeg mener, hvis der død af pine skal danse, så kan det jo blive nødvendigt. Jeg mener nu mere. Nu tror de, at man kunne finde på at tilsætte konservering og farve til grisekød og fjerkræ for at få det til at virke mere appetitligt? Nej, altså man spiser, hvad der bliver serveret, ikke? Og hvis man lige skulle få en dårlig pølse, så må man bare sidde og blæse fæses ud i fjancen i en fire dage. Så får man også læst stifttiden imens. Ja, det kan de altså evigt ret i, og tak skal de have for det. Middelalderlige idéer. Der var jo i ugens løb stor debat om kongehuset. Ja, spørgsmålet er mange. Skal vi have at vide, hvad dronning Margrethe bruger sine penge på? Skal hun indsende alle sine borger fra Netto? Og hvordan kan man lade den stakkels kvinde blive skatteborger, når hun ikke har noget efternavn? Men dronning er faktisk fritaget fra skat og moms, hvilket gør hende til den eneste dansker, der er garanteret aldrig har benyttet sig af sort arbejde. Okay, jeg har så heller ikke, vil jeg godt lige tilføje. Hvis Lisi fra skattekontoret ser det her, det er jeg. Men spørgsmålet er, om kongehusets løn i det hele taget er en ny diskussion. Undskyld, må jeg forstyrre dem i dag? Ja. Jeg slår med en blot og venter på, min ven kommer ud på skasset. Har du måske botanik interesseret? Nej, han er så veneret. Må jeg spørge dem, mener de, at man skal have indsigt i, hvad kong Frederik bruger sin apanage på? Ja. Nej. Man kan ikke være langt, at han skal fortælle Folketinget, hvor hans penge bliver af. De vil heller ikke finde mig, at deres arbejdsgiver skrev et brev til skattevæsenet og fortalte, hvor meget de fik i løn. Men mener de ikke alligevel, at borgerne kunne have en vis interesse i at vide, hvad pengene de går til? Nej, det er jo ikke sådan, at de forsvinder ud af landet. Hvor skal vi af? Et vinslot i Frankrig måske? Clive, det er du. Dit pragtfulde sorte vandfald. Du må ikke godt blive væk, hvor du været. Husk, vi skal ud og cykle jo. Ja. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Ja, det må de da som mænd. Jeg tror faktisk, at vi er for sent på den alligevel. Må jeg spørge dem, hvis nu kong Frederik, han overdrager monarkiet til sin datter, prinsesse Margrethe, tror de så, at apanagen den vil stige? Ja, det tror jeg da så ganske bestemt. Jeg mener, prinsesse Margrethe er jo en kvinde, ikke sandt? Og hvad der ikke kommer til at gå til blomstrede kjoler og alt for store hatte. Og penge til cigaretter. Ja, så meget kan et menneske jo nok ikke ryge. Men tror de ikke, at kongehuset er bedst tjent med en vis form for offentlig kontrol? Og hvem skulle så holde øje med det, om jeg må spørge? Altså, hvem gider snage i den slags? Ja, det skulle da lige være familien Hansens lille søn Mugge derovre. Men hvem kan sætte en 11-årig dreng med bowlerhat alvorligt? Tak skal de have, velkommen. Undskyld her, må jeg spørge dem, tror de nogensinde, at deres slags vil blive en støtte for det danske kongehus? Jo, så mænd da. Jeg tror da, at min slags en dag vil overtage det danske land. Kongehuset vil være det glimrende sted at starte. Det har dog en vidunderlig form for persisk humor. Jeg tror nu ikke, at de fremmede vil blive accepteret i kongehuset. Jo da. Vent de bare til, der er en milliard kineser her i verden. Lur mig så ikke, om en enkelt af dem vil hoppe på noget af det kongelige afkom. Det er for fjollet, det er din. Det er min, Clive. Fjollet, ja. Men tak skal de have, de.
Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Ja, jeg står alligevel blot og ved at hive mine kugler ned fra taget. Ja. Må jeg spørge dem, er de ikke bange for, at det danske kongehus bruger for mange penge? Nej, hvad skulle de jo bruge den til? Det er jo ikke sådan lige pludselig, at de får børn, der vil bruge pengene på at drive et faldefærdigt landbrug ved grænsen. Her eller en anden får lyst til at kælke nytteløst rundt i Grønland, vel? Nej, vel? Men mener de så, at Danmark måske var bedre tjent som republik? Nej. Og så skulle vi have en præsident som denne Kennedy i Amerika? Nej, hvis de spørger mig, så virker han ganske som, han er skudt i hovedet. Ja. Der er jo andre, der... Jamen, tak skal de have.